Hej. En gang, der var det her. En telefon. Og det var mega smart. Man kunne både ringe fra den, og man kunne... I dag, der er det her. En telefon. Og en computer. Og et kamera. Et videokamera, en musikafspiller, en biograf, en højdemåler, en trikmåler. Og jeg elsker den. Ja, nej, jeg hader den. Nej, jeg elsker den. Jeg hader det. Jeg elsker den. Jeg hader den. Nej, jeg elsker den. Elsker, elsker, hader, hader. Jeg hader den. Jeg hader den, jeg elsker den. Hader den. Elsker den. Okay, jeg elsker alt det, den kan. Jeg elsker, at jeg bogstaveligt talt har hele verden i min lomme. Men jeg er virkelig træt af, at den tager så meget af min opmærksomhed. Jeg har tidligere lavet en video, hvor jeg fik kortlagt mit smartphone-forbrug. Og lad os nu lege med tanken om, at jeg bliver 100 år. Så kommer jeg til at tilbringe 10 år af dem med ansigtet ned i en skærm. Hvis det ikke er skræmmende som en... At leve livet med ansigtet hævet fra skærmen er så meget federe. Derfor har jeg fundet på nogle hacks, der i hvert fald hjælper mig. Slå sort-hvid-funktionen til på din telefon. Vores hjerner reagerer ekstra kraftigt på alt, der er i farver. Og det ved firmaerne, der designer apps, naturligvis godt. Om det er noget, de udnytter, kan jeg selvfølgelig kun gisne om. Jeg har gemt de apps, der lokker mest, nemlig Instagram og LinkedIn, i en mappe på den sidste side i telefonen. Så kan jeg ofte nå at stoppe mig selv, inden jeg får logget ind på for eksempel Instagram. Jeg har købt en notesbog. En del af mit arbejde består i at få gode idéer til, hvordan jeg kan visualisere mine kunders historier. Og jeg får mange gode idéer, og de bedste af dem vil jeg gerne skrive ned, så jeg kan arbejde videre med dem. Det plejer jeg normalt at gøre på min iPhone, men når jeg så alligevel er på telefonen, er det meget, meget fristende lige at tjekke en mail, lige at tjekke Instagram, lige at tjekke LinkedIn. Den fristelse er hermed elimineret. Jeg har købt et ur. Tidligere tjekkede jeg bare min telefon for at finde ud af, hvad klokken var, men når jeg nu alligevel var på telefonen, så kunne jeg ikke modstå fristelsen til lige at... Du ved, hvad jeg mener. Og det her fantastiske Garmin-ur kan udover at fortælle mig, hvad klokken er, også fortælle mig, om jeg har form tilbagegang eller form fremgang, om jeg har taget på, om jeg er stresset. Og når der tjekker en besked ind på min telefon, så tjekker der også en lille besked ind på mit ur. Og jeg kan med det samme tjekke, er det her en besked, som jeg skal tage mig af med det samme, eller kan jeg godt lade telefonen og dermed fristelsen ligge lidt endnu? En anden mulighed er, at du bare kan lade hele skidtet ligge og tage ud i livet og bare have det sjovt. Husk, dit liv er din historie. Hvorfor ikke fortælle den bedste historie, du overhovedet kan? Tak for opmærksomheden.